Esbjerg. Den havde vi ikke lige set komme. Hvordan oplever du kampen? Nej, det var en meget skuffende indsats af ja, hele holdet. Vi får for mange omstillinger imod os i første halvleg, og det er så godt nok ikke det, de scorer på til 1-0, men det er det, der er årsagen til, at de kommer foran både 1-0 og desværre også 2-0 lige inden pausen. Vi snakker om i halvlegen, at nu skal vi lige ud og stille og roligt arbejde ind i kampen, og så forhåbentlig på et eller andet tidspunkt få reduceret. Men ja, rimelig hurtigt står der 3-0, og ja, så handler det jo næsten stort set kun om at få proppen sat i, og så det ikke bliver et større nederlag. Og så har vi nu til at lige at samle os, og så er vi klar igen. Ja, den her kamp skal selvfølgelig evalueres. Der var en del negative ting i kampen, vil jeg sige, og det skal vi selvfølgelig ind og se på. Positivt synes jeg faktisk også, der var nogle ganske få momenter. Ikke så mange desværre, men nogle få, som vi også skal arbejde. Og så skal vi selvfølgelig evaluere den, og så er det videre at arbejde benhårdt op til OB hjemmekampen næste mandag. Og det er jo ikke sådan, at vi ikke har chancer, for vi har jo faktisk chancer, men vi får ikke puttet dem ind. Hvad gør vi? Ja, det er lidt stolpe ud lige for tiden, må man sige. Østlig rammer overlæggeren, og Dennis rammer sammenpointen, tror jeg, der er. Men vi må blive ved med at arbejde benhårdt på afslutningstræningen. Jeg synes, at alle folk ser ganske fornuftigt skarpe ud til træningen i løbet af ugen. Så vi må bare se, om vi ikke lige kan arbejde endnu hårdere og blive endnu skarpere til træningen. Og så kommer det også til i kampene og helst og forhåbentlig næste mandag. Tak skal du have. Super.